Du går først, jeg optager. Rolig skridt. Kør op ned. Jeg håber jeg fik det der. Psykoid. Hvordan virker den her? Jeg har prøvet. Hvor fanden har jeg tabt den hen? Den har du ikke tabt, den så jeg inde i sporen. Eller inde i klargang. Ej, hvor er du nederen? Nej, prøv at se hvor perfekt det kunne have været. Hvordan virker den? Fortæl mig det, så finder jeg dig igen. Jo, sådan her. Nu! Jeg skal jo kigge på, at kameraet er i gang. Nå, det virker simpelt. Ej, det er for tæt på det. Nå! Det er sjovt. Kom nu! Okay, hvordan virker den? Skal jeg trykke den fremad, eller hvad? Eller? Bare tryk her. Jeg trykker bare ikke hårdt nok. Bare tryk her. Så har du hugget den fremad? Ja, da der stod og åbnede bånd inde på, hvem fanden det nu var. Jeg får dig en dag, Allan. Det var her omkring en dag, ikke? Bare skyd. Hey guys, nu lige med sammen. Han gør det her frivilligt, ikke? Det er vi enige om. Nej, det er vi 100% enige om det der. Ja, først. Det er jo straffen for at 3, 2, 1. Eller 2, 2, 1. Det giver nogle flotte mærker. Det har jeg allerede givet mærker, mand. Jeg tror, du kommer der. Hvor min tudekiks? Dem har Lars. Lars har din tudekiks. Nu kommer de. Jeg kunne også mærke noget på halsen. Det er godt ud. Ja. Og det billede skal stå på hjemmesiden. Jeg hører du slet ikke. Nej, hvor er det fedt, det der. Giv mig ikke. Ja, og så er der tudekiks. Husk lige. Det var ikke engang powergas. Husk lige en masse. Nej, det var ikke almindelig gas. Ja, det var. Det var almindelig gas. Men han ligger lidt og blevet varmet. Jeg har lige fortalt mig, at den behøver at komme almindelig gas ind på. Dem skal vi lige se, inden vi tager hjem dem der. Jamen altså, når vi er færdige her. Jeg tror ikke. Altså, myggehæver, de er fandme store i år, altså. Hey. Ja, det er lige kun gør ikke noget. Så har jeg prøvet det. Det var så plads, det var helt vildt, han ville absolut. Det gør lidt mindre med jakken på. No shit, Sherlock, mand. Det får jeg ikke.